Ja, og nu er det den 9. december. Ja, ved mig. Ja, og nu har vi fået endnu en lille dreng med i vores crew, og han er også en nisse, så start nu bare det game. Skammer. Står bare på replay. Så ja, vi spiller endnu en mission. Ja, den er på Lester. Den er på Lester, ja. Skal jeg lige læse op, hvad den hedder? Det kan jeg ikke nå. Nej. Hvad er det, den hed? Chemical Extraction. Okay. Ja, og det er for langt, du kan køre det. Okay, jeg ringer lige efter dig, du kan. Nej, gør det. Ja, vi får min professionel adder. Er det... Jeg har engang en adder. Er det okay, jeg lige har tjert en vagt? Det gør du bare. Fum! Åh, oh, one shot! Gulle. Vil du have, vi tager bare en af mine energy? Jeg har sådan nogle energies over det. What the fuck? Du har kun halvt liv. What the fuck? Nej, jeg har det. Jeg er fuld armor. Når jeg kigger på dig, så er du kun halvt liv. Åh, oh, må jeg prøve at køre? Jamen, det er bare en energy. Ja, men jeg vil gerne prøve at køre den. Den er hvid. Den er flot. Flot bil. Okay, hvis I lige kører 5 miles, så er vi blevet speedet op bare nu af. Altså i fængsel med ham, og han var bare mega nede. Han var mega nede. Ja, altså, du skal bare lige være forberedt på, at der er en rigtig mange mennesker. Og skal vi så ikke prøve at have ud af bilen, tror du ikke? Åh, det gør. Et eller andet nyde. Ej, jeg er vant til, at jeg har rødt tøj på, men jeg tror hele tiden, at det er din mand. Der er to, der er to mand. Okay. Hvad er du sniper? Der er to mennesker her, okay. Jeg tager ham den bagerste, du tager den forreste, okay? 3, 2, 1, fejl. Okay, jeg fik begge to. Jeg så ikke. Jeg fik dobbelt kill. Åh, så er det lige meget, ikke? Jeg går herop. Jeg vil ikke skyde nogen, vi skal være stealth. Hvor har du købt den nye sniper? Jeg tager ham til højre, du tager ham til venstre, okay? Men jeg kan ikke se dem lige nu. De står helt... okay. De står sådan... de står helt derhen ved porten. Ja, jeg kan kun se en der. Det er fordi, du bare kommer længere ud. Her. Så kan du se begge. Kan du se? De er sådan lige midt det hele. Nå, jamen jeg kan kun se en mand. Og jeg tager ham til højre, så. Jamen, så tager jeg ham til venstre. 3, 2, 1. Ramte du? Det er dernede. Jamen, så skulle... Hvor troede du, det var? Der var en, der sad heroppe, og ham, jeg troede, du var en. Nå! Og der kunne jeg kun se en. Nå. Opladede de os? Ja, det tror jeg. Jeg tror jeg sgu ikke, for selv så er det strømmet med mennesker. Ja, det kunne godt være. Skal jeg have noget til mig? Åh, godt. Vi står midt i det hele og hacken. Ja. Så du skal dække mig. De er opdaget os. Okay. Du dækker mig, okay? Er det midt i det hele, vi skal stå og hacken? Oh my god. Vi skulle have taget bilen med, fuck. Godt, hvad gør vi? Ja, hvad er det sammen? Vi skal have bilen. Fuck. 23. Fuck my life. Vi går lidt. Jeg overlever ikke 5 minutter her. Nej, det kan jeg godt tage. Det bliver lidt problematisk så. Jeg skal bare finde det der. Fanden er den der dam? Det har totalt ud, men det rykker hele tiden. Det kan da ikke noget der. Hvorfor kan jeg ikke bare stå 23 i den tid? Så er hvad så? Ordner du det, eller? Nej, fordi den synes lige, den skulle være træls. Men, 23... What the fuck? Hvad skal jeg finde det? Hvad sker der? Der. Fandt det. Hvorfor? Og det får man bagfra. Hvor du må snart være færdig. Ja, jeg fandt den.
Sådan. Okay, okay. Hvordan fanden kunne du gøre det? Hvad mener du? Wow, kom, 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 kom. Jeg kan kom, kom, kom min mand gider ikke gå ind i bilen. Oh my god. Kør, kør, kør. Okay, du skyder. Er det ikke så langt? Er den ikke svær at få nu af? Åh, det er stadig lidt. Hvad går du? Er der en hel i efter os? Jamen, bare roligt. Den skal bare skyde. Åh, oh, fuck. Bare roligt, går det rimelig nemme. Jeg er glad for, jeg har. Går det rimelig nemme? Ja, ja. Bare lad dem køre. Jeg har bare lad dem køre, går det. Prøv at brems. Kan jeg lage den? Nej. De kommer sikkert op på os, hvis de vil. Jamen, jeg tror, der kommer nogen på den anden side. Men du skal bare lige, du skal ikke, hvad hedder det? Ja, der kommer en der. Kast på ham, og så lad være at springe. Okay, det jeg vil lige få hele en. Men du kan ikke. Og vi gør det, vi er nødt til at gå ud og tage hele en. Du går lige helt ind i den her vildt nederen. Gå lige, jeg kan tage helt vildt hurtigt tage den her helt ned. Men så bare gå ud og skyde den. Ja. Men du skal bare skyde den her. Åh nej, jeg fik en. Kom så, kør. Ej, så kommer der meget mere vildt, det hjælper ikke. Der kommer ikke nogen. Der er sgu da en helt. Den er der en helt mere vildt. Nej, der er sgu af der. En lige derop! Det var den samme. Nå, men så skal jeg lage den da. Ah, fuck. Ej, hvorfor kan den her lukke dig med? Den kan du ikke. Gå lige, jeg går ud og nakker den, pas på. Ja, okay, men så prøver jeg lige se, om jeg rent faktisk kan komme op. Fuck, det var dumt den. Ups. Jeg skal gerne købe den på vejen. Yes. Sådan vil du. Skynd dig. Jeg skal lige helt ned i gulvet. Ej, kom nu bare ind for helvede. Vilde, de er alle sammen døde. Der oh lige. My god. Okay. Så kører jeg. Løb! Nej, jeg kommer. For helvede. Ja, Helene kan alligevel ikke gøre os noget. Nej, det er for fejl. Øj, sluk musikken. Sluk hvad? Øj, jeg har slukket musikken. Ja, okay. Det. Altså, der er jo ikke copyright på, bare hvis det er en lille film. Stadigvæk. Jeg tror kun det, hvis det er sådan en hel helikopter. Hvad sker der lige for den helikopter, mand? Okay, drift time! Er det her Lester's safe house? Jeg tror. Det har jeg aldrig set før. Vi spiller nogle sjumper. Jo, det var så den 9. december. Ja, vel? Ja, vi ses den 10. i morgen. Hej.